så er vi i en legetøjsbutik. Det er en gammel dame, der har forretningen, men hun var så forkølet, så hende sendte vi hjem i seng. Og nu har vi lovet at pynte vinduet for hende. Her er hun også sjov. Bare det var mit alt sammen. Man skulle have sådan en forretning. Ja, det var måske ikke så dårligt. Men nu kan vi jo lege, det vores. Forløbet må vi se at få pyntet det vindue, for det lovede vi den gamle dame. Hvad skal vi pynte med? Vi kan jo skiftes til at bestemme det. Hvad synes du, vi skal sætte i vinduet, Søren? Jo, jeg vil lave en høj her i hjørnet. Og så vil jeg sætte den her borg på højen. Og så skal der være soldater til at gå vagt. Ja, det var en god idé. Se, borgen kan stå lige der. Vil du række med soldaterne? Ja, værsgo. Her har du nogen, der kan stå vagt. Og her har du nogen, der kan marchere. Her kommer de danske soldater med bare ben i støvlerne. Med sultne mave og lomme tom. Alligevel sat de her tromme kom. Alligevel sat de her tromme kom. Alligevel sat de her tromme kom. Nå, Jane, så er det din tur til at finde på noget. Hvad vil du have i vinduet? Jeg synes, at vi skal lave en by nede for borgen. For en by kan vi nemlig bruge en hel masse legetøj. Ja, det var sjovt. Så kan vi både bruge toget og posthuset og huse med dukker i. Held for at ordne dukkehuset. Ja, det kan du gøre, Nana. Her har du en hel masse dukkemøbler. Så, nu har jeg stillet toget op. Det holder lige foran stationen. Det er parat til at køre. Det ser mægtigt godt ud. Kom, lad os prøve at køre med det. Hør mit tog, hvor det bruser frem. Det er fyldt med tøj, dyr og dukker. Over tæpperne kører vi hjem, men signalet tænder og slukker. Du, du, toget går, der er plads til mange flere. Se mit tog, det ser mægtigt ud. Det har knap nok tid til at vente. Røgen virvler fra togets tude hen til trofast og dukke Bente. Du, du, toget går, der er plads til mange flere. Vigge hold ved min fars reol, kan du høre bremserne viner. Og vi væltede en lænestol, og giraffen vågner og griner. Du, du, toget går, der er plads til mange flere. Futte, fut, vi kan holde igen. Jeg tager flot min hånd til kasketten. Lille Bambi får mange skin. Han har ikke husket billetten. Du, du, toget går, der er ikke plads til flere. Bamsebjørnen må springe på, og han rusker vognenes døre. Kun på taget kan bjørnen stå, og han fryser fælt, mens vi kører. Du, du, toget går, der er ikke plads til flere. Sikken duft, ja vi standser her. Se nu render Bamse og Lise hen til Stine, der står lige og siger kom, for nu skal vi spise. Du, du, turen er slut, vi skal alle sammen af. Her en brandstation. Må den også komme i vinduet? Det kan du tro. Den skal stå her, Claus. Og her har du brandbiler. Jeg synes, den ene skal være på vej ud af garagen. Nej, jeg synes, at de alle sammen skal være på vej ud. Jamen, synes du det? Så lærer vi, at de skal på udrykning. Sådan. Sprøjterne kom susende, væltede alle husene. Da de kom til gamle strømpe, var ingen lille brand. Sprøjterne kom susende, væltede alle husene. Da de kom til gamle strømpe, var ingen lille brand. Se, her er et skib. Ja, og det skal stå her i vinduet. Og ved du hvad, så skal vi tage en sejltur. Fra England til Skotland, der sejlede en brik. Med læk i begge ender, med røden masterik. Og helle dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skib og skole, når vi når Amerika. Vi havde ingen anker, og heller ingen ret. Vi sejlede efter bølgerne, og skippers gamle hat. Og helle dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi når Amerika. Lanternen i stavnen, vi aldrig hængte ud. Vi klarede os med lygten på kaptajnens røde tud. Og helle dusse, da vi kommer langvejs fra.
hurra for skipperskoene, når vi når Amerika. Og her er en kasse med værktøj. Ja, sikke mange dejlige ting. Der står uden på æsken den lille sneaker. Ja, men den kan vi sætte her. Peter Mester Snekersen plankede over kravleværket, brækkede ned og faldt halsen. Så kom hospilancen og kørte ham på amputalet. Der brev han et skræb og postede det i putkassen. Jeg synes, der er alt for meget for drenge, ja. Der skal der også være noget for pigerne. Synes du, der er for meget drengelegetøj? Jamen ved du hvad, så pynter vi hele den anden side med dukker og pigelegetøj. Er det så godt? Ja. Ja, så skal vi have pyntet den anden side for pigerne. Først skal vi have anbragt dukkehuset. Nej, hvor har du gjort det pænt, Nana. Se, der er alt, hvad man kan ønske sig. Køkken og badeværelser. To soveværelser. Ja, der er også mange dukkebørn i det hus. Nej, det er ikke en flot stue med klaver og dybe lænestole. Og der er min sanden også radio. Og et lille Bornholmer-ur. Tik, tak, tik, tak. Store uger siger tik, tak, tik, tak. Mindre uger siger tik, tak, tik, tak. De små lomme uger siger tik, tak, tik, tak, tik. Det kan ikke gå rigtigt, vel? Nej, det tror jeg ikke. Måske er den store og den lille viser blevet uvenner. I et stort Bornholmer-ur gik den lille visertur, men den store, som var skrap, ville gerne gå om kap. Lille viser blev så vred, den kunne ikke følge med, derfor gik den rent i stå. Nu kan uret ikke gå. Ja, det må jeg sige. Det er et dukkehus, enhver pige vil blive glad for. Og se den dukke, Mette har fundet. Den kan rigtig lukke øjnene. Mm. Se min smukke nye dukke, den kan lukke øjet. Far har købt den, jeg har døbt den, mor har syet tøjet. Kom nu, Lise, kan du vise tante og fru Hansen, hvordan dukker, nager, bukker, drejer sig i dansen. Ja, det er en sød dukke. Jeg tror, vi skal sætte den op i dukkegyngen. Så kan man straks få øje på den, når man kigger ind ad vinduet. Næh, nu skal I se, hvad jeg har fundet. En spilledåse. Prøv en gang at trykke på den knap, så skal I bare se. Nej, se, der kommer nogle dukker ud af døren. Nu danser de. Ja, hvor er de søde. Danse, danse, dukke min. Nej, hvor frøkenen er fin. Kavaleren lige så. Han har hat og handsker på. Bukser, hvide, kjole, blå. Litoren på den store tå. Han er fin, og hun er fin. Danse, danse, dukke min. Her er gamle Lise mor. Hun er dukke fra i fjor. Håret nyt, det er at høre. Panden vasket er med smør. Hun er ganske ung igen. Kom nu med, min gamle ven. I skal danse alle tre. Det er penge værd at se. Danse, danse, dukke min. Gør de rette dansetrin. Fosen ud at hold dig rank. Så er du så sød og slank. Nej, dreje snor rundt. Det er overmåde sundt. Det er nydeligt at se. I er søde alle tre. Og så går dukkerne ind ad døren igen. Skal vi ikke prøve en gang til? Nej, nu skal vi se at blive færdige med vinduet. Her er nogle dejlige brune dukker med bastskørter. De skal der. Nu skal I høre, hvor tosset jeg kan synge. Nu skal I høre, hvor tosset jeg kan synge. Synge og pigen og øen og palmen. Og alle papagøjerne så. Nabatjo.
lavet spalabel, hvad koster de tabel? Og dyn, barn, dyn, barn, dyn. Pigen hun var slang, så palmerne på øen. Hendes mund var rød, hun kyssede hun tyven. Hendes hår var sort, og hendes øjne blå. Så meget at have, hvor gør det, vi så. Namachu, abachu, juivi. Namachu, abachu, juivi. Æbel, spalabel, hvad koster de tabel? Og dyn, barn, dyn, barn, dyn. Hendes mand var sort og havde ring i næsen. Spiste kun af vejbøf, for han var ikke frisen. Men da vi kom, så løb han sin vej. Og her har I ordet, han råbte. Navachu, avachu, tjuivi. Navachu, avachu, tjuivi. Æbel, spændæbel, hvad koster din tæbel? Og dyn, barn, dyn, barn, dyn. Og så mangler vi kun at få anbragt dukkevuggen med den lille babydukke i. Den kan stå her. Ja, sådan. Og så skal vi have slukket lyset, for den lille babydukke skal sove. Skal vi synge den i søv? Ja. Så mit barn, så længe jeg rører vuggens gæng. Efter fluen fra din kind, kalder drømme til dit sind. Sov mit barn, sov længe. Nu sover hun. Jamen, så slukker vi lyset. Nu er vinduet også blevet fint. Jeg tror, den gamle dame bliver meget glad, når hun ser det i morgen tidlig. Kom, så lister vi ud, så vi ikke vækker den lille dukke igen.